Jagten på julen, et eventyr begynder. Bjarne står fast, hvor håbet brænder. Men nissen Puk ved sin side i sne. Skal julen reddes, så vi kan få fred. Den 13. december. I vores verden betyder det lysets nat, Sancta Lucia. Men i den mørke verden, og specielt i Sortland, har den 13. en helt anden betydning. Nå. Den 13. december. Ja. I menneskenes verden, der betyder det jo lys og varme, Lucia. Men her i Sortland har den 13. en helt anden betydning. Alle mennesker og alle ting, der er i Sortland, skriver deres tanker ned på et stykke papir. Og så brænder de det. Ja. Nu vil jeg skrive mine tanker ned på dette stykke papir. Og så vil jeg få en af mine håndlangere til at brænde det. Nu er jeg færdig med at skrive alle mine positive tanker ned på det her stykke papir. Og i Sortland, der er det jo meningen, at man skal skrive sine positive tanker ned, og så brænde det, så det aldrig ser dagens lys igen. Men jeg har så travlt med at torturere ham dernede, at jeg ikke har tid til at gøre det selv. Så håndlanger, kom herind! Du skal brænde dette for mig, så det aldrig ser dagens lys igen. Jamen, så gør jeg det. Positivt. Så nu vil jeg gøre det job, jeg fik besked på med at brænde papiret af. Det er dejligt. Det er dejligt. Ja, Sortland og ramser og julemands telefonnummer og jamen, der er jo intet af det her, der på nogen måde kan guide os frem til, hvor Fjord han er. Du, lille nissemand, vil det ikke være en god idé at gå ind og sove lidt på det? Det hjælper altid på mig. Jo. Han er i hvert fald i seng nu. Hvordan der sover? Det tror jeg er en god idé, Bjarne. Lad os sove på det. Når mørket falder på, og kulden tager fat, så husk at lyset bor i hjertet vi har.